Mit navn er Hans Damgaard. Jeg driver et planteavlsbrug på 700 hektar og en slagtesvineproduktion på ca. 12.000 producerede slagtesvin om året her lige syd for Kolding. Det har jeg gjort i snart 20 år. Helt grundlæggende det at være landmand for mig, det har egentlig altid bare ligget i kortene. Min familie har været landmænd gennem generationer, og det har tiltalt mig. Jeg kan godt lide at se ting gro, jeg kan godt lide at arbejde med årstidens skiften, og så kan jeg godt lide at tage et ansvar. Jeg føler, at man som landmand tager et stort ansvar på mange af de udfordringer og ønsker og forventninger, der er i et samfund til enhver tid. Hvis vi skal have succes som landmænd i fremtiden, så er det jo vigtigt, at vi selvfølgelig hele tiden klæder folk på med den faglighed, som vi nogle gange har, men at vi respekterer og lytter til de synspunkter, som er omkring os. De synspunkter, de kan nogle gange være noget modstridende med vores egen grundopfattelse. Og det er jo ikke det samme som, at vi bare skal klappe hælene sammen og rette ind. Det at være en del af et andelsselskab eller andelsbevægelsen eller foreningsliv og Foreningsdanmark i det hele taget, det betyder meget for mig og har altid gjort det. Og det tror jeg, mange landmænd kan genkende til, at det er vigtigt. Vi glemmer det måske en gang imellem. Det kan man jo godt, når man har travlt og når tingene de kører godt. Og andelsbevægelsen har jo en kæmpe værdi for mig at se, lige så vel som Foreningsdanmark. Men ofte er det jo først, når det strammer til, at vi indser det. Altså det her med at stå tættere sammen, det her med, at man løfter i flok, det har en stor værdi. Det har både en værdi sådan politisk, men det har jo også en værdi kommercielt. Altså det var jo også det, hele andelsbevægelsen udsprang af. Det var jo, at vi går sammen her og puljer nogle ting, så vi kan få en ordentlig pris for det, eller så vi kan finde nogen, der kan hjælpe med at afsætte eller handle vores varer. Og jeg tror, at nogle gange vi glemmer det i takt med, at mit landbrug er også vokset markant siden min farfar. Han drev 34 hektar for 2 generationer siden. Men jeg tror, at jeg er lige så sårbar, som han var. Og jeg tror, at jeg og mine kollegaer har lige så meget brug for hinanden, hvis ikke mere. Fordi de krav, der bliver stillet for samfundet, og de krav, som vi skal imødegå, det er ikke nogen, vi kan løfte alene. I hvert fald ikke for langt størsteparten af os. En af de store forskelle ved at have andelsselskaber kontra alene privatejede virksomheder, det er jo det her med, at man har lidt længere sigte på mig, det man foretager sig. Vi er meget stolte i dansk landbrug af at fortælle, hvor mange generationer har været her før mig. Og det er jo lidt det samme med vores andelsvirksomheder. Vi er der sådan set også for den næste generation, fordi der var en stærk virksomhed, som vi trådte direkte ind i. Og jeg kan godt lide, at man kommer ind, der er plads til alle, og så har vi også en forpligtelse til at efterlade et stærkt selskab i endnu bedre forfatning end det, som vi trådte ind i, sådan der også er nogen, der har mulighed for at drive et fornuftigt landbrug fremadrettet. En af de helt sådan grundpillerne eller grundfordele ved at være andelshaver, det er jo andelshaveren, der bestemmer, hvor skal virksomheden hen, hvor skal selskabet hen, hvad retning skal vi i, hvem skal lede, hvad er det for en bestyrelse, vi vælger. Det er jo den ene del. Så har det jo den kæmpe fordel, at vi har større muskler til at kan prøve på at række ud mod noget af det, der er lidt usikkert. Noget af det, som jo skal hjælpe os ind i fremtiden og hjælpe os gennem den politiske virkelighed, som man jo altid ser ind i. Så er det jo rart, at man står sammen, hvis man kommer til at lave en skævt. Hvis vi laver en investering, som er forkert, vi alle sammen troede på, så er det rart, at der er mange til ligesom at brede de omkostninger ud på. Lige så vel som det så også fantastisk, når vi lykkes, at vi kan dele det overskud, der forhåbentlig må være, efter vi har lavet en god basishandel. Så det er jo noget, der virkelig tiltaler mig, det her med, at vi hjælper hinanden, så vi tør at udvikle.